Ja, så er spørgsmålet, hvad vi gør den her gang. Om det skal være helt kort igen, eller om vi skal... Skal den være kort igen, eller skal den være langhåret? Det er bare for alt for tungt deromme i nakken. Ja, der for, det der ser sådan lidt svenskagtigt ud. Kæft med så hårdt den knæk der. Ja, det er en opfølgelig. Jeg hedder Palle, det er min makker Jørgen, og vi har frisørsalongen Ventesalen på Nørrebro. Jeg synes, det er hyggeligt, at de kan få lov til at sidde med deres smøg. Det, der gør vores forretning, Ventesalen, specielt, det er nok vores måde at få den til at åbne sig og slappe af. Vi har ikke godt det. Jo, det er fredag. Jamen, det er mere det. Fan, det her må man både sige skue af fanden og rent mig i røven, og det er velkommen. Det er der sætter jeg grænsen virkelig. Er man i dårlig humør, hvis man kommer, så går der 5 minutter, så er man i godt humør. Det er bare altid. Det er en fornøjelse. Og så kom Jørgen gående, og så sad vi to fyre. Så sidder vi sådan og siger, skulle vi ikke invitere ham over på en bar? Han sidder helt alene, og vi fik aldrig nået så også færdige til at spørge, om han ville over at have en øl, før han rejste og gik ind på kronen. Så kom han sgu ud med 3 bajer og kom ind og satte sig. Og så onsdag, så sad han her på trappen. Det var lidt mærkeligt. Han var sgu meget kort, og han havde godt nok også mange striver, men han ville have flere. Det fik han. Og der blev vi så kærester, og du har været så glad for det. Okay.